Du ønsker nu at tilmelde dig Bådbasens nyhedsbrev. Du scroller ned og finder felterne her. Du udfylder med din e-mailadresse. Du trykker på tilmeld. Du vil nu modtage en e-mail i din inbox, som du skal tjekke. Du modtager nu en e-mail, der ser sådan her ud. Du trykker på linket, hvilket så resulterer i, at du lander på denne side, hvor der står, at din tilmelding er bekræftet. Du kan fortsætte til hjemmeside, eller du kan trykke på administrere dine præferencer. Her, der kan du ændre dit navn, du kan ændre dit efternavn, eller du kan sige, at du vil have den optimeret til mobil i stedet for. Du kan altid afmelde, det kan du gøre her, eller i fremtidige nyhedsmails, du modtager fra Bådbasen. Du trykker bare opdatere på profil, og så kan du trykke vende tilbage til hjemmesiden, og så vil du være tilbage på Bådbasen.